Ole, hvorfor er det, vi laver de her optagelser? Jamen Ulrik, vi laver de her optagelser, fordi vi synes, det er for fedt at ro i kajak. Det er bare rigtig lækkert. Og det er vi ret begejstrede for, og det vil vi gerne dele med en masse andre. Dele vores oplevelser og vores begejstring for det, der sker. Og vores ture snakker vi også om, vi gerne vil dele med jer. Både de steder, vi ror, men også forskellige typer af vand inde i havnen, Københavns Havn, herude på søerne, men også Roskilde Fjord. Det viser jo de forskellige oplevelser, der er. Mm. Både en stille og rolig rotur, som her på Mølleåen, eller en vild tur på Roskilde Fjord i november måned med store bølger, hård vind og regn, der pisker ind i nakken på en. Jeg har været på kursus. Jeg skal på kursus her til foråret. Og det synes jeg, det var en rigtig god start. Så hvordan kommer man godt i gang for at starte på den rigtige måde, uden at tilegne sig en masse uvaner fra starten? Ligesom Ulrik. Ligesom mig. Og vi skal snakke sikkerhed i en af de kommende film. Vi skal snakke masser om grej. Grej. Masser af grej. Ja. Nødvendige ting og unødvendige ting. Ja, præcis. Ja. Og vi er sgu ikke nødvendigvis særlig erfarne. Nej. Vi synes bare, det er rigtig fedt, det er hyggeligt det her. Og det vil vi rigtig gerne dele med så mange som muligt. Og det kan man følge ind på kajakkutter. Nej, undskyld. Det kan man følge ind på eskimokutter.dk. Der har vi en blog, en hjemmeside inde, hvor vi deler ting med jer. Vi deler også ting med jer på Facebook. Det bliver godt. Det bliver godt.